Så få noget at spise bagefter. Okay. Har vi madbilletter? Jeg har ikke fundet nogen. Men har du fra i går? Og elixirbilletter? Jeg tror, jeg har nogen fra i går. Skal du hen? Det lyder meget kommanderende, det var ikke ment. Vil du have det på nøgen eller sådan noget? Det er smagsætten. Og det tror jeg. For så svøjepose måske. Ja, den ligger faktisk op her. Hvis du kan blive her, så henter jeg det, hvis du bare filmer. Bare bliv ved med at filme. Do it like 10 times. Okay? Turn around so you have some so, you guys, please do the dog. No, with you. Do the dog. Yes. Forward there. So. Like this. Great position. Yes. Bend on the knees. That's forward. Forward, down, yes, and you. Point! Det var en god kamp. Første runde. Ja. Jeg synes, jeg fik nogle gode slag. Jo da. Det er derfor, jeg blev så sur. Det var fordi, jeg kunne mærke, at du var ved at få flere point af mig. Man skal jo teknik.